Velkommen til Ørskov Begravelsesforretning. Der er meget at tænke over, når døden kommer helt tæt på. Hos os i Ørskov Begravelsesforretning står vi klar til at hjælpe jer gennem hele den svære proces, så I kan få præcis den afsked, I ønsker. Og vi er kun ét opkald væk. Vores forretning er lokalt forankret i Holbæk og Odsherred, men vi står til rådighed i hele Danmark. Du er selvfølgelig velkommen uanset religion og kultur. For os er en afskedsceremoni en hyldest til det levede liv. Ceremonien er om de afdøde, men for de efterladte. Når vi holder møde med jer, så lytter vi nøje og lægger en god plan. Sådan at I får jeres ønsker og tanker for dagen opfyldt. Vi er ESUF-certificeret. Det sikrer jer et højt service- og kvalitetsniveau. Vi giver jer et økonomisk overblik, rådgiver jer om alt fra kiste til blomstervalg og sørger for økonomisk hjælp relevante steder. Vi giver jer et skriftligt prisoverslag og koordinerer alt, hvad der skal til for, at dagen bliver et smukt og godt farvel. For os er en afskedsceremoni et hyldest til det levede liv. Hos Ørskov Begravelsesforretning er vi altid nærmest dig, og vi er med dig hele vejen.